Nordmandsgran er det mest almindelige juletræ i Danmark. Skal jeg sige ho-ho? Der er omkring 28.000 hektar med nordmandsgran i Danmark. Det svarer til ca. 6% af skovarealet. Meget af nordmandsgranskulturerne står dog på markjord. Nordmandsgran vokser naturligt i Kaukasusbjergene og i det nordlige Tyrkiet. Den kom til Danmark i midten af 1800-tallet. Jeg tror, at Himmelbjerget er nok det tætteste, vi kommer på Kaukasus. Tror du ikke? Den har fået sit navn efter den finske biolog Alexander von Nordman, der bragte arten til Vesteuropa. Nordmandsgran er et stedsegrønt nåletræ. Det springer rimelig sent ud og er derfor godt sikret mod forårsfrost. I hvert fald, når det kommer op i årene. Man kan kende den på de mørkegrønne, blanke nåle, som har sådan en rille på toppen, ligesom andre ædelgraner, og som har sådan 2 hvide striber på bagsiden. Nordmandsgran har også et lille hak her ude i enden af nålen, som er let at kende. Kolderne, de er store og brune, og på et tidspunkt så begynder de sådan at falde fra hinanden og smuldre, og så sidder frøene ligesom derinde i. For det meste er nordmandsgranen også til at kende på højden. Det er ikke så tit, den får lov at stå så længe. Men de kan blive 30 meter høje i Danmark. I Kaukasusbjergene, som vi ser her i baggrunden, kan nordmandsgranen blive op til 500 år gamle og cirka dobbelt så høje som derhjemme i Danmark. Når man lader træerne blive højere, kan man bruge dem som juletræer til torvepladser, og man kan også producere noget godt ved. Udover nobilis er nordmandsgranen den mest populære klippegrønsart. Den bruges især af kirker til afdækning, men også til dekorationer. I den her skovbevoksning er træerne cirka 60 år gamle, men det har også været et yndet parktræ. Og her kan man finde eksemplarer, der er helt op til 150 år gamle. På gamle træer sprækker barken og danner tykke flager. Dejlig bark. Vedet minder meget om rødgran, men har det, vi kalder en vådkerne, som gør, at det ikke tør så godt op. Ja, derfor så bruges det typisk til emballagetræ eller som blindtræ, som er det, der ligger midt i en krydsfinerplade. I gamle dage brugte man ædelgran og langsomt voksede nordmandsgran til at bygge violiner. Normalt høstes juletræerne ved 7-9 års alderen, og den bliver dyrket mere som markafgrøde end et egentligt skovtræ. Man renser mellem træerne, enten mekanisk eller med sprøjtemidler. Man gøder dem også. Gødningen sikrer, at træerne får den karakteristiske mørkegrønne farve. Det er svært at opnå Ø-mærket som økologisk juletræsproducent. Man skal have sin frø fra økologiske træer, og det kan godt være svært at få lige præcis den prominens, altså den afstamning, som man gerne vil have til sin juletræsproduktion. Men flere og flere topskudsregulerer mekanisk, så dækafgrøder mellem træerne og lader dyr græsse for at holde ukrudtstrykket nede, og lade fuglene stå for insektbekæmpelsen. Typisk det regner, når vi skal ud og kigge på økologiske juletræer. Det var det hele om nordmandsgran. Fedt med alle de positive tilbagemeldinger, der har været på den her videoserie. Skriv en kommentar herunder, hvis du har en træart, du gerne vil have, at vi laver en video om. Jeg tror slet ikke, at mine børn ville kunne kende mig, hvis jeg...